Ah, velkommen til det vilde vest, yeah. Man. Ja! I dag, der bliver det bare så vildt. Det bliver så vildt. AB, han har glædet sig sindssygt meget, fordi i dag, der skal AB, han skal malke en ko, nemlig. Han skal tage en ko på batterne. Jeg sagde det. Du skal tage en ko på batterne. Det kan det ikke. Jo, du skal. Og vi skal have mælk, vi skal have noget kakao. Tror du, man kan få kakao mælk her på det vilde vest? Ja, vi kan prøve, dem bliver svært, men jeg tror det måske faktisk godt. Ja, jeg har Western Toast stadigvæk, og der vil jeg gerne lige skylle ned med en kokjo. En kongo. Nice. Så kan du skaffe noget mælk? Jeg tager det. Er det her en dameko? Ja, det ligner en dameko, det der. Jeg tror faktisk, at de er damekøer. Og skal du det? Ja, du kigger lige. Ja. Er det? Ja. Bingo. Yes. Bingo. Bingo. Oh, yes. Bingo. Åh, skal vi se en gang? Åh, nej, den ser helt chokeret ud i ansigtet. Hey, jeg er ikke helt sikker på, at du gjorde det der rigtigt. Hva? Ja. Det har du nok ikke lige forventet, var ko? Nej. Åh, der er mælk. Mælk. Åh, fedt. Så er vi ligesom i gang, kan man sige, ikke? Mm-hmm. Nå, men ved du hvad, AP? Og hvor er det, vi kommer ud herover? Altså, I står lidt i vejen, køer. Jeg tror snart, vi skal til at have slagtet nogen. Du ved, vi skal have slagtet nogen. Det er der, vi ikke... Okay. Fordi at, vi skal have nogle store bøffer, jo. Vi skal lige have det her ind i køkkenet. I vores lille bitte, alt for lille køkken her. Hvor har vi madkassen her? Ja. Der er ikke plads til mere. Jeg putter den op i min. Sådan der. Jeg har faktisk lært at lave varm kakao. Har du det? Ja. Kan du lave det? Vi er meget tæt på. Jeg skal lige varm kakao. Det må blive i morgen. Ja, og så kan man sidde her. Så vi sidder her en rockhold aften og drikker os en kop varm kakao og spise en Western Toast. Det bliver så godt. Det bliver så godt, AP. Jeg kan næsten ikke vente. Skød du nu af igen? Ikke noget med at skyde indendørs, altså. Det går galt, det der. Lige pludselig er jeg ramt. Har du set, vi har fået nye medlemmer? Hvad er det for en kniv, du har fundet der? Den ser vildt ud. Ja. Nå, det var ikke noget, jeg lige skulle sige. Har du set? Vi har fået bacon. Der er bacon nu. Nej, du har bygget videre. Ja, jeg har lige gjort det færdigt. Jeg tror ikke, jeg vinder nogen designpriser. Og så kan du se herovre. Det her skal vi altså fylde op inden vinter. Der skal vi fylde det her op med korn. Og hø og hand. Ja, for søren. Så vi har til vinteren. Så der er altså lige... Vi skal altså gange nogle marker på et tidspunkt. Ja, det tror jeg nok. Ellers kommer vi til at sulte med korn. Og alle vores dyr. Så skal jeg også have noget at spise, ikke? Grisebasserne herinde. Det er Ruben, den hedder Ruben, den der står lige her og kigger på mig. Det er Ruben. Nom. Kunne du tænke dig at give den et navn? Jamen, det skal hedde Ruben. Eller skal vi... Okay, så tog det godt. Du må ikke lige komme herind. Jeg skal lige i biblioteket og læse noget, ikke? Så kan du lige... Okay. Jeg står lige og kigger på... De har fået en lille babygris. Ja. Yeah. De er glade for hinanden. Det er Ruben. Og så ved jeg ikke, hvad den anden hedder. Jeg ved ikke, hvad hundgrisen hedder. Det ved jeg ikke. Men det kan være, at vi kan få hjælp til det. Det kan være, at vi kan få hjælp til det. Det kan være, der er nogen, der har et forslag til, hvad hundgrisen skal hedde. Ja. Sådan der. Ja. Nu har jeg læst det i bogen. Ja. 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 Jeg skal lige ind til armbolden. Er det R-U-B-E-N? Ja, R-U-B-E-N. Okay. Jeg har en god ven. Jeg havde en god ven derhjemme, som havde en gris, der hed Ruben. Hvor dejligt. Er du over ved grisestien? Ja, jeg er over ved grisestien. Jeg er over. Jeg er lige her. Rolig nu. Ruben. Jeg vil lige se. Ruben, du står lige så fint der. Kommer med ind, eller skal du... Jeg skal med. Sådan, Ruben. Så har du fået navn. Hey. Ruben, vil jeg lige sige til dig, Ruben spiser vi ikke. Nu kan det sgu også til at sige, nu kan vi ikke spise ham. Nej, vi spiser ikke Ruben. Han er vores avlsgris. Han er vores præmieavlsgris. Ruben von Møffesen den tredje.
Det, er, oh, det hed den pris, som min ven havde. Ja. Men vi skal ud, vi skal ud på tur. Skal vi i hvert fald. Vi bliver simpelthen vi skal forestille at være kop. Oh, der tog jeg lige noget. Oh, der var meget mad, det der. Holy moly, vi spiser lidt grønt. Jeg har taget nogle ting med. Jeg har en chili challenge. Er du klar på en chili challenge? Sådan der. Du tør ikke spise den der. Og mælken, den har vi ikke med. Se her, Chili Claus, man! Det er lige før, der kommer flammer ud bag dig. Er der vand? Ja. Det var en god chili, den der. Ja, vi skal have nogle heste, ikke? Ja, det skal vi. Har du ting med til heste? Stil lige, hvad jeg har taget med til dig her. Egentlig. Ja, nu, jeg tager bare afsted. Sådan der. Hvorfor dem? Og der var mange ting her. Ja, se, good. Men det er jo dig, der har styr på hestene. Jeg har ikke så meget forstand på heste. Og der er en snor, den kan jeg tage rundt om dig, eller hvad? Ja, så står der stille, Abe. Står der stille. Du kan tage en gris med, hvis du vil, eller andre dyr også. Nej, jeg gider ikke tage gris med. Hold da op, der er mange gris her. Ja. Der er masser af bacon her. Men vi skal lige være vågne. Det kan altså være, der er indfødte. Vi har ikke rigtig udforsket så meget. Pas på her. Er der farligt? Er der langt ned? Åh, det ser ud til at være et varmt bad, det der. Der skal jeg ikke ned i hvert fald. Den er ikke god. Nej, det er ikke. Jeg tror, at... Altså, heste lever jo på sådan nogle plains, eller på sådan nogle åbne sletter her. Sletterne. Jeg får øje på noget. Jeg får øje på noget. Hæ? En hest? Nej. Noget andet, vi mangler. Æg. Chicken. Skal vi bare nakke dem, og så satse på, at vi får et æg ud af dem? Ja, jeg vil faktisk lige have noget græs og breed dem, men nej, mand, nak dem. Take no prisoners. Men vi ved, hvad de er her. Der er nogle æg i det høje græs her. Ja, og læg nogle æg. Du er bange nu. Kom så, læg nogle æg til mig. Do it. Nej. Her, den er lagt æg her. Den kastede det herind. Ha, der var vi heldige. Vores første æg. Vi skal altså nok have mere end et æg, tror jeg, for ellers så bliver der aldrig sådan noget. Der skød du lige der. Jeg har altså taget bue og pil med os. Ja, det var godt. Fordi jeg synes ikke altid, at det er lige stor succes med de der guns der. Er det overkill? Måske. En lille smule. Så går vi den der vej her, Svig. Ja, jeg er med dig. Men vi skal passe på, at vi ikke falder fra hinanden her. At vi ikke mister hinandens syn, fordi det er jo det vilde vest. Det kan gå hen og blive temmelig uhyggeligt, det her. Og du kan godt nok blive hurtigt langt væk, kan jeg se. Hold da op, mand. Jo. Sponsor bare afsted. Men prøv at se her. Jeg har kendskab til, at der er en fin slette heroppe. Heroppe, siger han. Ja. Oh. Det er du. Yes. Okay, det har du kendskab til. Har du været ude og rekognosere lidt på egen hånd, måske? Jamen, en lille bitte smule. Ja, for jeg har ikke været her før. Aldrig nogensinde. Og mit kort for smuk, det virker heller ikke til det her. Det er væk. Men du ved godt, det er ved at blive lidt mørkt nu. Ja, kan du finde western-soveposen frem? Ja. Jeg har taget western-soveposen med til os. Ja, super. Vær så god. Wow, den ser dejlig ud. Den ligner noget, jeg kender derhjemmefra. Ej, en god sovepose. Det vil jeg sige, sådan en kunne jeg godt tænke mig, hvis jeg skulle på festival. Det... Me very strong. Det var dejligt. Så kan vi lidt igen. Uha. Der er ild i noget derude, kan jeg se. Og noget bag ved os der. Det er de der indfødte der. Nå, men det er en stor... Ubehageligt. Ja, ubehageligt er det. Men det er en stor åbenstil. Jeg synes bare, jeg ser grise. Altså, det Det er jo ikke... Det er der ikke meget vildt vest over. Griseslette. Det er grisesletten. Hvad skal vi? Flere høns. Nak dem. Ja, nak dem. Der er også æg. Jeg kigger lige herovre. Vi skal have kylling i aften, du. Hot wings. Chicken, gør det chicken. Der ser ud til at være et hul ned i jorden her. Der stod en dernede, som så ud, som om han har spist den for mange chili, for han var virkelig grøn.
Han var ikke bare grøn i hovedet, han var grøn over det hele. Han har nok spist mange af de der chilier, tror jeg. Løb, Svig, løb! Ja, jeg er på vej væk. Bare vi bliver væk fra hinanden, selvfølgelig. Kan du høre mig? Ja, jeg kan jo lige se dig ude i det fjerne. Det er ikke rigtigt. Der er godt nok ikke lige nogen hesteflokke her. Nej. Vi må lede videre. Vi må lede videre og se, om vi er heldige. Juhu! AP! Har du set de her kæmpe store vildvestheste? Åh, hvor er de fine. Hej med dig. Vi skal være venner, skal vi? Hvad tror du, de vil have æbler? Tror de jeg håber æbler? Det. I mangel på bedre, Svig. Jeg har altså ønsket mig en hest. Den siger forkert lyd. Ja, jeg synes heller ikke, der er så meget hestelyd over det der. Hvordan bliver vi venner med den? Kom så. Ja! Vi skal fodre den. Ja. Fodre den. Jamen, jeg har ikke noget at fodre. Jeg har givet den 2 æbler, det må da være nok. Det er ikke nok. Jeg har ikke flere æbler. Prøv at hoppe af. Måske. Nej, du er blevet venner. Jeg er blevet venner. Ja, nu kan jeg komme til. Sådan der. Så kan vi sætte sadel på dig. Ah, og nu kan vi styre dig. Og du er også blevet venner med den der. Yeah. Ah, vi gjorde det. Vi har fået heste. Iha! Hvad skal vi kalde dem for? Jeg tror min, den skal hedde... Silver. Silver. Jeg har 2 eller... navneskilte med. Jeg tror jeg skal nok sove på den. min skal hedde... Silver, eller... Vestens Vind, eller... Jolly Jumper. Jolly Jumper, det var også et rigtig godt forslag. Det var det faktisk. Men vi skal hjem af. Nu skal vi hjem. Til vores fantastiske ranch. Jeg er ikke kørekort til sådan en her, tror jeg. Ej, det tager mig. Det tager lidt ekstra tid. Ja, det... Til gengæld, den løber op ad bakkerne selv. Ja. Bare lige se herude på marken, der var noget. Ja, godt nok nogle flotte heste, vi har fået os her, AP. Det vil jeg sige. Det kan vi godt være tilfreds med. Det... Nu føler jeg mig virkelig som en cowboy. Ja. Pas nu på, at du ikke skræmmer dem. Ja, det. Vi skal helst ikke have, at de... der var det lige ved at gå galt. Der kunne jeg ikke lige se noget. Det kunne være, at de skulle... Ej, hvor ser jeg sej ud på min hest, mand. Nej. Oj. Jeg har min hest. Jeg har min pony. Jeg skal lige have min lasso. Lasso. Min lasso. Hvor er du, Svig? Jeg kommer her. Jeg er på vej hjem. Jeg skal bare lige passe på, fordi nogle gange så kan man ikke lige se, når man er på vej ned. Den er dejlig hurtig, den her. Øj. Mine ben, de var altså også ved at være rimelig trætte af alt det. Vi har gået, og vi har gået. Vi har gået. For at lede efter en hest. Er det ud over kanten. Og så fandt vi den. Vi fandt den endelig langt om længe. Og vi fandt også noget andet på vores tur. Vi fandt nemlig ulve, ikke også? Men vi havde ikke lige noget med til at blive gode venner med dem, så det må vi vente med til en anden god dag. Og jeg kan se vores ranch. Vi er ved at være der. Og avocado. Og avocado har vi fundet. Og gooseberries. Og hvad er det her? Er det her kakaobønner, eller hvad er de her brune her? Nej. Hold da, bliver det meget mad her. Ups. Der var lige lidt langt med. Men det er godt, vi er på vej hjem, fordi jeg har måttet bage noget brød undervejs, fordi jeg løb tør for cowboy toast. Hvor skal de skal da stå her et eller andet sted. Der er for høje til loftet. Ja. Kan man bare stille dem nu, eller skal vi binde dem fast til noget? Vi skal binde dem fast. Jeg kommer med det nu. Jeg mener, at vi havde noget ekstra hegn herinde. Jeg tror, vi har 2 stykker. Ja. Hvor er det heldigt. Har du din snor? Ja, jeg har min snor. Jeg har sat den rundt om. Okay. Så laver vi lige herover. En til dig. Og det er bare midlertidigt jo, ikke? Og en til mig. Jo. Sådan der. Så står du der, og vi er blevet bedste venner. Ved du hvad, jeg skal lige finde. Jeg skal lige have nogle æbler, vi kan tage. Jeg kan plukke et for træet, jo. Jeg må godt plukke.
Ja. Ja. Pluk. Ja. Hov, højreklik det letteste. Nå. Jeg skal lige overgive min nye ven. Apfel? Oh, det var ikke det, jeg skulle. Du skulle have. Du skulle have. Det er svært at fodre den efter, I venner. Nå ja, det er det. Det er lidt svært. Det vil du ikke have? Vil du ikke have æbler? Nå. Jamen, jeg skal nok lade være med at sige utaknemmelig skarn. Det er bare helt vildt. Vi kan selv. Yes. Ja! Nu føler jeg mig som en korpor AP. Det kan jeg godt sige. Hvad vil du sige? Hvad vil du sige? Altså, vi kan selv spise vores æbler. Nå ja. Jeg er faktisk ikke sulten lige nu. Jeg er bare træt i mine ben. Jeg er mega træt i mine ben, AP. Det er helt vildt. Det har været en sindssygt lang dag. Hold da op, mand. Jamen, jeg synes da, det er gået godt, mand. Ja, der er to muldyr her. Ja, muldyr. Du skal da ikke kalde min hest min trofaste ganger for et muldyr. Det er da ikke en muldyr. Det er da en hest, AP. Hvad sker der lige for det? Du skal være glad for, at jeg ikke har noget ammo i min gun lige nu. Ja, hvad siger I to? Seje, flotte hængste. Ja, men jeg håber, vi kan få nogle bud på nogle gode navne i hvert fald. Ja, det håber jeg. Ja, både til vores pigegris, damegrisen, og til vores nye heste. Ja, det kunne være fedt. Nogle gode navne. Skal vi sige godnat til Ruben, inden vi siger godnat. Ja, det skal vi. Jeg må hellere, og husk nu, Ruben kan ikke lide, at vi har gevær fremme. Ruben, han er lidt følsom. Han er en følsom gris. Sådan der. Ruben, hvor er du? Ruben? Ja. Er Ruben høj, der? Hjørnet. Vil du ikke have et æble? Nej, du ikke have noget æble. Du vil have en lille kartoffel. Sådan der. Sådan. Ej, se hvor glad han blev. Der kom hjertet op, Ruben. Avlshængsten. Avlsgrisen. Ja. Også den der. Ja. Har du flere kartofler? Jeg har ikke flere kartofler. Vi har brugt dem alle sammen. Alle kartoflerne er væk nu. Ruben er der spist med alle sammen. Ruben, han kan ikke få kartofler nok. Men det er ved at blive mørkt nu, og jeg er lidt nervøs for de indfødte. For vi er ikke så meget lys. Ja, lad os skynde os ind. Ja. Så smider os i sengen, du. Hold da. Godnat, Svig. Godnat, AP. Sov godt. Sov godt.